FOA, bare fordi du kalder det en fagforening. Da FOA i 2013 lancerede en ny kampagne, var fløjlshandsken taget af. Briefingen fra FOA til Radiogule lød helt klart. Vi er en rigtig fagforening, og det er de gule ikke. Igen var det holdet fra i hegnet, der lagde stemme til dialogerne, og denne gang valgte vi Mads Vangsø som voiceover. Skat? Ja? Har du set, hvor proptrækkeren er? Ja, den er her. Værsgo. Tak. Søde, det her er en skruetrækker. Okay. Det ligner da lidt. Kan du ikke bruge den? Fordi du kalder noget en proptrækker, er det jo ikke sikkert, at den kan lukke en flaske vin op. Og fordi nogen kalder sig en fagforening, gør jo ikke, at de er en fagforening. FOA har 5.400 tillidsrepræsentanter, der hver dag sikrer dig indflydelse på arbejdspladsen. Hvad har de gule? Er du OK? Meld dig ind i FOA på foa.dk. Nå, lille skat. Mm. Er du syg i dag? Ja, det tror jeg altså. Jeg tror hellere, vi må tage din temperaturpus. Ja. Vil du ikke lægge det om på maven? Stine. Det der, det er ikke sådan et stegetermometer. Jo, men det... Nej, Christine. Hvad? Det gør du bare ikke. Fordi du kalder noget termometer, er det jo ikke sikkert, det kan bruges, hvis du er syg. Og fordi nogen kalder sig en fagforening, gør jo ikke, at de er en fagforening. FOA har sikret lønmodtagerne mindsteløn, mere barsel og den 6. ferieuge. Hvad har de gule skaffet af goder? Er du OK? Meld dig ind i FOA på foa.dk. Hvad så med den her? Hvordan sidder den der? Fordi jeg synes simpelthen, at jeg har taget på. Nej, Kirsten, hold dog op. Det har du da ikke. Den er da fin. Har du en badevægt et sted? En badevægt? Ja, det har jeg da. Vær så skud. Hold nu op. Det er da en køkkenvægt. Den kan jeg da ikke bruge. Den er for lille. Nå, all right. Jamen, kan du ikke bare stå på et ben? Fordi du kalder noget en badevægt, er det jo ikke sikkert, den er til meget nytte. Og fordi nogen kalder sig en fagforening, gør jo ikke, at de er en fagforening. FOA har 5.400 tillidsrepræsentanter, der hver dag sikrer dig indflydelse på arbejdspladsen. Hvad har de gule? Er du OK? Meld dig ind i FOA på foa.dk. Ej, det er simpelthen så fedt, at du gider at hjælpe mig med at hænge lamper op, Claus. Åh, ja. Ja, fordi jeg er altså ikke selv den helt store gør det selv, mand. Martin, ja. Kunne du ikke lige række mig en bordmaskine? Jo, her. Værsgo. Martin, Det her det er en håndmixer. Ej, gud, er det det? Fordi du kalder noget en boremaskine, er det jo ikke sikkert, at den kan bore ret mange huller. Og fordi nogen kalder sig en fagforening, gør jo ikke, at de er en fagforening. FOA har sikret lønmodtagerne mindsteløn, mere barsel og den 6. ferieuge. Hvad har de gule skaffet af goder? Er du OK? Meld dig ind i FOA på foa.dk.